fornuftigt. Nej, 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 nej. Hvad så, Alex? Rigtigt. Nej, nej. Kom med. Kom med. Kom, Kasper. Kom, Chris. Sådan. Ej, det er godt frækt, det er super for sådan noget. Hej! Til Nakskov, ned i dit hud, for at lave DM i ridning. Det går godt. Så havde jeg amerikaner. De skulle lige op, og Magnus skulle op. Og du ved det, ikke? Ja. Skyld for satan da. Ej, næste. Godt forsøg, Alex. Og Sepp nu. Du har luften, altså. Pas så, Tobi. Kom videre, Tobi! Elastik, Alex! Godt, Alex! Kom, Magnus! Kæmpe på! Godt, ja, Magnus! Sådan, Magnus! Kom nu! Ja, vi tænker god nok! Kom igen! Vem nu, Sepp! Godt lagt! Godt kaldt! Stadium! Alex, det er et godt løb! Godt kommet, Mads! Hvordan, Mads? Bare tage turen med op, Mads! Kom nu! Kom, sæt, vi skal have nogen bagved. Kom, Kæm! Vend ud, Chris! Okay, kom ud af, så vi gør det bredt, så gør vi både plads til dig og Tube nu lidt. Sådan, Tube! Kom, Tøv! Godt kæmpe, Tobi! Kom så, Nico! Kom med, Chris! Kom med, Chris! Men Nicolas, det hele! Kom på, se, kom! Godt, Nico! Er det godt læst, Mads? Godt kæmpe, Mads! Ej, det er for helvede! Kasper, tak, Kasper, satan! Sådan! Kom, se, kom, se! Følg med, se! Færdigt! Godt lavet, Mads! Kom, Tobi, overlap! Kom, Tobi, overlap! Han er med! Kom med, Erik! Mads, du går på 10.000 gange imellem! Godt, Nico! Var det stærkt, det der! Så er det der! Tobi! Thank you.
Kasper! Prøv den! Oj! Det er fint, Kasper! Det tager han også i spillet over. Bakker på, det er udsigt. Åh, det er godt. Hvor skal du ud, Magnus? Godt! Så der nede, drenge! To! Jeg håber, jeg kan spille med. Kom på plads! Og tab! Kom bare. Bare få den lagt ind, Chris. Chris, er der igen? Oj, ellers går.